I dag fik jeg en opgave af min dansklærer om, at jeg skulle lave, hvordan det gik for danskerne i 1864. Så vi havde lige vundet 3-årskrigen, hvor vi kom hjem med sejr. Og det var vi stolte af. Så vi ville have noget mere land. Og så udfordrede vi selvfølgelig Tyskland. Prøv at tage noget mere dernede fra. Så kampen startede ved Holsten. Soldaterne fra Tyskland, preusserne, var lidt flere end os. De var 10.000, og vi var 2.000. Det vil sige, at de var 8.000 mere end os. Og vi troede jo, at vi var udødelige eller ubesejrlige. Men det var vi ikke helt. Så det resulterede i, at mange døde. Mange døde. Og det var de meget overrasket over. Så derfor blev de nødt til at trække sig tilbage. Helt tilbage til Dybbøl. Og derfra kom tyskerne og smed os endnu en gang. Og så trak vi os tilbage til Als. Det så ikke godt ud. Men tyskerne fik også slået os ved Als. Og så mistede vi en masse af vores land. Faktisk en rigtig stor del af vores land på Sær. Mange siger, at det er fordi, at vores pistoler eller geværer var dårligere end deres. Vores var tungere og langsommere at lade, og derfor tabte vi. Men nu har vi fået noget af vores land tilbage, så